Hej Frode. Jeg er færdig med. Hvad forbinder du med feminitet? Ordet feminitet, hvad betyder det for dig? Jamen, for mig betyder det jo, det er kvindeligt, og det er typisk sådan lidt, hvad hedder sådan noget, fint, lidt skrøbeligt i den dur. Og hvad synes du er muligt, når en kvinde er i når hun er i forbindelse med sin feminitet? Altså, når hun er i connection, altså connected. Altså, hvad de gode ting er ved det? Ja, Eller hvad tror du er muligt? Altså, hvad kan en kvinde, hvad er muligt for en kvinde på den måde? Altså, når hun er i kontakt med sin feminitet? Det er jo snarere mændene i en uhørt grad, ikke? Altså, det er jo ofte, det er jo det, som mange mænd jo i hvert fald sætter pris på, at kvinder er kvinder og mænd er mænd. Og når sådan de er meget feminine, så har de typisk gjort lidt ekstra ud af sig selv, og det kan vi jo godt lide. Jamen, tak. Var det det?